Hej, velkommen til den her video. Jeg hedder Maria Ervild, og velkommen til alle jer, som ser med. Velkommen til en video, som i dag indeholder reklame. Dagens video indeholder reklame, og det er fordi, at det her læbepomadesæt er noget, som man kan købe på min webshop. Så jeg er mega spændt på at vise jer, hvor let det er, at I kan lave jeres egen læbepomade, fordi at det her sæt indeholder alt, hvad I skal bruge. Lad os komme i gang med at prøve det. Noget af det første, vi får med, det er, at vi får 10 af de her læbepomadehylstre med. Det er de hylstre, I kender, når I køber jeres egen læbepomade. Det er simpelthen der, hvor at man kan stille og roligt skrue den op og ned, og så har man altid lige den mængde læbepomade, man skal bruge. Og her er der som sagt 10 stykker i. Så får vi sådan en her lille beholder med kakaosmør. Så får vi en pose her med seasmør. Og så får vi et stykke med bivoks. Helt nederst der har vi en udførlig og let forståelig opskrift på, hvordan vi skal gøre. Det første, der står i opskriften, er som sagt, at vi skal smelte forsigtigt kakaosmør, bivoks og seasmør i et ildfast målebær, lille gryde eller i et vandbad. Jeg plejer altid at smelte mine ting i mikroovnen. Og det er selvfølgelig på eget ansvar, fordi det er rigtig, rigtig let at komme til at smelte produkterne. Men jeg har gjort det i så mange år, så jeg har okay styr på det. Men hvis du måske prøver det for første gang, så er det en god idé at gøre det over et vandfad. Og det er ligesom hvis man skulle smelte chokolade, så er det altså vigtigt, at der ikke kommer vand ned i ens smelteprodukter. Vi tager alt vores kakaosmør og putter ned i skålen. Når I har fået jeres kakaosmør ned i skålen, så er det altså en god idé at gemme de her bøtter her, fordi dem kan I virkelig bruge til rigtig meget sådan noget DIY-kosmetik. Så gem den her bøtte, den bliver absolut rigtig god at have i sine gemmer. Og så tager vi vores bivoks. Og det fede ved bivoks er, at det dufter bare så mega lækkert. Men der tager I simpelthen og stille og roligt brækker nogle mindre stykker af. Nu er alle vores ting klar til at blive smeltet i mikroovnen. Og som sagt, I kan vælge at gøre det over et ildfast fad. I kan gøre det over en lille gryde. Det er helt op til jer. Find den metode, der virker bedst for jer. Så er vores lille blanding blevet helt smeltet. Og vær lige opmærksom, den er tæskevarm lige nu. Virkelig, virkelig varm. Så pas rigtig godt på jeres fingre, så er I sikre på, at I ikke brænder jer. Nu får I lige nogle fif lige nu, fordi at, så kan I gøre det endnu mere personligt, de her læbepomader. Hvis I gerne vil have, at de skal have farve, så kan I faktisk smelte et lille stykke læbestift med den her blanding. Så får jeres læbepomade en rigtig fin farve. Når at blandingen er kølet lidt ned, der kan I faktisk også putte en lille smule af det her aroma i. Bananaroma for eksempel er noget, som man faktisk bruger til bolcher, så det er altså ikke farligt at komme til at spise. Så det er derfor, jeg anbefaler, at man kun bruger aromaer på sin læbepomader. Bananaroma kunne være mega fed. Det er sådan en rigtig lækker læbepomade, som dufter helt igennem vidunderligt af skumbananer. Og ja, der er forskellige slags aromaer på webshoppen, så husk at holde øje med, at den skal hedde aroma. Imens vi lige venter på, at vores blanding køler en lille smule af, så har jeg valgt at tage mine hylster og sætte dem sammen med en elastik. På den måde så er det lidt nemmere at få dem til at stå op. Og hvis I ikke hælder for meget ved siden af, så er der nok til 10 læbepomader. Det er simpelthen bare mig, som åbenbart har været en klovn og har hældt mega meget ved siden af. Men I skal lade de her størkne, og når de er størkne, så skal I hælde næste lag op. Og hvis jeres blanding her er størknet, så putter I det bare stille og roligt i mikroovnen, eller smelter det igen på den måde, som I smeltede det før. På den måde, så kan I simpelthen bare få et rigtig fint læbepomade. Så vi ses igen til lige så snart det her det lige er størknet. Så har vores læbepomade fået første omgang, og nu skal de simpelthen lige have endnu en gang, og så vi er helt sikre på, at de får nok læbepomade i sig. Jeg har lige smeltet det sidste af vores blanding her, og hælder det oven på det, vi allerede har hældt i. Og husk på, at det er vigtigt, at man venter indtil det er størknet. De her, vi lavede første omgang, der skal vi simpelthen lade dem stå en halv time i køleskabet, før vi kan ligesom teste dem, og før vi kan bruge dem. Og så, ja, så skal jeg nok vise jer, hvad vi skal gøre derefter. Så sørg lige for, at det størkner en lille smule, og så smid det en tur i køleskabet. Så har vores små læbepomade fået lov til at stå. Og som I kan se, så er der altså stadigvæk en del læbepomade rundt omkring. Men det er bare at fjerne det med en lille varm, våd klud, så er det intet problem. Og ellers så kan I også bare stille og roligt lige skrabe det af, når det er helt koldt.
Nu er det bare vigtigt at sørge for lige at varme den en lille smule op, inden I begynder at dreje på den. Så er det altså lidt nemmere. Så er det ellers bare at sørge for at putte låg på alle jeres læbepomader. Hvis I vil, så kan I putte et rigtig sødt lille klistermærke på, hvis det er til en gave, eller hvis der skal kunne kendes forskel på de forskellige læbepomader. Det er helt op til jer. Der er seriøst så mange muligheder for at gøre de her endnu mere personlige. Og sættet indeholder alt, hvad du skal bruge. Så det, ja, det er super fedt. Men tusind tak, fordi I så med, og vi ses igen til næste video. Hej hej!